Tak skal du have, Christina. Og der er mange svære omstillinger i den her verden, blandt andet i det digitale vismandsråd, hvor vi har haft følelsesmæssige diskussioner om, hvorvidt det er vismand og viskvinde eller visperson. Jeg kan så se, at jeg også kan være vismand. Jeg kan både være mand og kvinde, men det må vi tage en anden dag. Men som oplægget her ligger op til, så har jeg fået lov til at snakke en lille kvarters tid her om det her twin transition, altså hvor vi spænder klima og digitalisering for den samme vogn. Så kigger på de her to store megatrends, samfundsforandringer, som vi skal lykkes med, som vi har hørt rigtig meget indtil videre allerede omkring digitalisering, men altså også på klimadagsordenen. Og jeg er lidt optaget af at se, hvor finder vi nogle gevinster der, men jeg er også meget optaget af, at vi ikke sådan stikker os selv blå i øjnene og siger, så er det bare løst, når vi har de her nye teknologier. Så det er virkelig et spørgsmål om at finde den her balance og den rigtige måde at gå til det på, så vi ikke bygger sådan endnu nogle flere luftkasteller op. Men vi er her i dag for at snakke rigtig meget om teknologi, så det vil jeg selvfølgelig også komme ind på, eller digitalisering. Bare lige helt kort. Jeg snakker lige lidt om mig selv først, og det er lidt uvant, tror jeg, det her selskab, men I får bare lige en kort historie, og så skal jeg nok pege lidt mere ud i verden igen. Men jeg kom med min bog her i torsdags, som handler om, eller tager udgangspunkt i greenwashing, men også handler om netop det her twin transition, fordi man kan ligesom ikke rigtig kommunikere sig til den grønne omstilling. Der skal altså også noget teknologi og nogle resultater på bordet. Og den skulle jeg så hygge mig med her i torsdag, så lancere og give nogle interviews. Det, der så skete, da jeg gik ned i vores kælder for lige at finde nogle ting osv., det var, at den stod i vand. Og nu har vi fået fjernet vandet, så nu kan jeg godt grine lidt af det, men det var ikke en sjov torsdag. Og som I kan se, så prøvede jeg med en spand, og dem af jer, der har prøvet det før, det var første gang i mit liv, så kom man ikke så langt med det der. Og det her billede blev også taget, da vandet stod meget lidt, men det var jo stadig hele kælderen. Så fra sådan lidt abstrakt at beskæftige sig med klima og teknologier, til meget konkret at stå med en spand og prøve at fjerne det her vand, det var virkelig sådan en klimatilpasning. Men det, der selvfølgelig også slog mig efter, at jeg sådan lige var kommet mig over chokket og havde fået fat i nogen, der kunne komme og fjerne det her vand sådan mere professionelt, det var jo selvfølgelig også, at det er meget, et meget typisk tegn på noget af det, der sker lige nu. To ting omkring det. Altså, kunne man ikke fordele det? Har brugt noget data til at fortælle beboerne i det her område, i Valby og mange andre steder rundt omkring i Danmark, at vi nærmer os der, hvor grundvandsspejlet det løber over, så du skal nok lige forberede dig på det. En lille sms eller noget. Måske vi endda har logget ind på e-boks den dag, hvis de sådan havde skrevet, vigtigt, du får oversvømmelse i kælderen, hvis du ikke gør et eller andet. Det er bare for at sige, altså, det er jo ikke rocket science, mange af de ting, vi burde gøre og kan gøre. Men det, at vi ikke hjælper danskerne i det her tilfælde, der kunne være mange andre tilfælde, under corona, som resultat af krigen i Rusland, hvor vi skulle spare på strømmen, så er det sådan noget med, men det er bedst, hvis du står op klokken 3 om natten og sætter din opvaskemaskine i gang. Det ville jo være meget smart, hvis den bare kunne gøre det selv. Det er nogle gange, så er det sådan lidt, vi skal have nogle nye smarte teknologier, ja, men vi kan også bare tænke vores hverdag lidt smartere. Og så er der det, jeg oplevede det her som sådan et meget, det er mit problem i min kælder, og så kan jeg ringe til min forsikring, men det er jo også et systemisk problem med grundvandsspejl og oversvømmelse og alle de her andre ting. Og generelt på klimaområdet oplever jeg, at det bliver meget sådan individuelt om, hvor meget kød vil du spise, hvor meget vil du flyve. Altså vi skal over til de her mere sådan politiske, systemiske løsninger, hvor vi finder nogle standarder, frem for at det er sådan den enkeltes. Fordi jo mere vi taler om den enkeltes forbrug og problemer, jo nemmere går det fra dem, som rent faktisk sviner derude og greenwash og alle mulige andre ting. Så det var læren fra min lille kælderoplevelse her. Godt høre, jeg er stadig ikke helt kommet over det, men det skal nok gå. Og jeg er heller ikke alene, det hjælper også. Jeg kan se, at vi er omkring 450.000 boliger i Danmark, som bor meget tæt på det her grundvandsspejl. Så det er altså en kollektiv problem. Men meget værre står det til et andet sted, og det ved jeg ikke, om det er en trøst, men det er i hvert fald et eksempel, som jeg synes er værd at nævne her. Tuvalu, som jeg har lige taget et lille verdenskort, eller kan man sige et udsnit af et verdenskort med, bare lige til dem, at jeg ikke lige havde helt styr på Tuvalus geografi. Vi er sådan lidt nordøst, må det blive, fra Australien. Rigtig langt væk ud i Stillehavet. Og det, der sker med Tuvalu, det er, at de er ved at blive oversvømmet. Og her, tror jeg, det var forrige år, så holdt deres præsident en tale, hvor man ligesom startede med at se hans ansigt, og så zoomer han så længere og længere ud, og så kan man så se, at han står simpelthen i vand. Et sted mellem 50-70 år vurderer man, at Tuvalu, altså den nation, det land, det er simpelthen helt væk.
Og det samme kunne i princippet ske for Danmark, hvis man sådan tænker endnu længere frem. Det, de så har besluttet sig for, det er at blive verdens første digitale nation. Så de er simpelthen i gang med at digitalisere deres kultur. De er i gang med at opbygge et metaverse. Det er sådan lidt ude af mode, men altså en digital, kan man sige, en digital tvilling til Tuvalu, og er ved at finde ud af, om man overhovedet kan give statsborgerskab til et land, som ikke længere findes rent fysisk, men jo altså kun kommer til at eksistere digitalt. Så når jeg hører de her ting om, at Danmark skal være verdens førende tech-nation osv., så kommer jeg til at tænke på Tuvalu, og tænker, jamen ikke for enhver pris, vel? Altså, det er ligesom, vi vil gerne være rigtig gode til tech, men vi skal helst ikke konkurrere med Tuvalu lige på det her område. Det, jeg har prøvet at kigge på, og der, hvor jeg så har prøvet at dykke ned i det her twin transition, det er et begreb, som jeg har set EU bruge meget, altså det her, hvor vi får klima og digitalisering til at spille sammen. Der er også mere fokus på det i USA og i Kina og mange andre steder, og jeg kan også se, at det er en af de ting, som regeringens nye digitaliseringsstrategi skal arbejde med, altså den grønne omstilling. Jeg kan godt lide det her twin transition, fordi det er sådan, der er trods alt sådan lidt aktion i det, og der er lidt positiv energi i det, og prøve at finde ud af, hvor er det, vi ser teknologi og klima smelte sammen. Der, hvor vi typisk tænker det, det er jo så i forhold til den, jeg har kaldt etteren her, altså de her grønne energiformer, hvad hedder det, vind- og solceller osv., og så er det også i forhold til de her nye teknologier, CCUS eller CCS og Power to X. Men jeg vil også gerne sætte fokus på, at der er rigtig mange andre steder, hvor klimateknologi går hånd i hånd, i forhold til selvfølgelig vores hardware og software, vores devices, server. Jeg så et sted, at i 2035, så vil de her datacentre, der er i Danmark, som mange af de her sådan, typisk amerikanske tech-giganter har fået lov til at bygge, de vil stå for omkring 16% af al den strøm, der bliver brugt i Danmark. Der er en, der nikker. Det er okay, ja. Du er nogenlunde rigtigt med de tal der, ikke? Men det er bare for at sige, altså, er det virkelig det, vi vil? Er det virkelig sådan, ja, kattebilleder og andre ting, vi vil bruge den strøm, vi har i verden på? Det er en diskussion, jeg synes, vi mangler sådan for alvor at kigge på. Så kan vi forbedre med kendt teknologi, som jeg var lidt inde på i forhold til oversvømmelser og vaskemaskiner og andre ting. Der er rigtig mange løsninger, smart cities osv., som vi sagtens kunne gå i gang med i dag, og som mange af jer sikkert med glæde vil være en del af, men hvor der selvfølgelig ofte mangler nogle politiske beslutninger og i sidste ende også nogle investeringer. Så er der grønne forretningsmodeller, som jeg synes er vigtigt, fordi vi kan gøre rigtig meget for at optimere, men vi skal også kigge på, om vi kan lave nogle helt andre forretningsmodeller. Cirkulær økonomi, og deleøkonomi, forskellige former for det. Og product service system, altså der, hvor du har både et produkt og en digital service som en del af det. Det er nogle af de forretningsmodeller, som vi selvfølgelig skal dykke endnu mere ned i, og hvad jeg tror, vi kan finde, eller hvad jeg er sikker på, at vi kan finde noget af svaret på vores klimaudfordring. Og så er der den sidste her, noget af det, som jeg selv har arbejdet rigtig meget med, altså hvordan kan vi så også bruge teknologierne sådan til det her online outreach, altså til at kommunikere omkring mange af de her ting, og det er måske også et af de steder, hvor ATV og hele den teknologiske, kan man sige, sektor kan blive endnu bedre til faktisk at komme ud og kommunikere omkring de her ting og blande sig endnu mere sådan i den offentlige debat. Det vi så også ser, bare lige helt kort her, altså vi ser flere og flere steder, at lønnen i topledet, når også i IT-afdeling, det bliver koblet til den grønne dagsorden, og det vil vi kun se endnu mere med ESG og de her direktiver, der kommer fra EU, at ligesom man kan få en bonus, hvis man har skabt gode økonomiske resultater, jamen så kan man også få en bonus, hvis man har skabt gode grønne resultater. Og så har vi jo så de her statslige investeringer, og det ved vi jo også, os der sidder her, altså private investeringer har du altså også med at følge statslige investeringer. Så når en regering eller en region, EU, går ind og siger, at vi vil putte rigtig mange penge i AI eller kvante og andre ting, jamen så er det også mere oplagt for både startups og investorer at lægge deres penge der. Så der er en interessant dynamik der. Hønen og ægget, hvad kommer først? Og så er der en vigtig ting for mig, det er det her med også at kigge på skyggesiden af teknologi. Alle de her teknologier, som jeg var inde på med server og data osv., de bruger jo en masse energi. Der er også det her med rebound-effekter. Altså jo mere tilgængeligt noget bliver, jo mere bruger vi også af det. Så nu har jeg en elbil, og den drøner jeg rundt i med rigtig god samvittighed, og bruger den mere, end jeg tror, jeg vil bruge min benzinbil, da jeg havde sådan en. Så nogle gange kan det, at vi får nogle nye grønnere løsninger, desværre også fører til, at vi har et overforbrug af dem. Og så er der jo altså mange af de her teknologier, selvom de er oppe i skyen, så er der jo den fysiske komponent med nogle mineraler og nogle produkter, materialer, som ikke nødvendigvis er super grønne i sig selv.
Bare lige sådan en, kan man sige, en lidt poppet måde at sige det på, men jeg synes alligevel, det var meget interessant. For nylig skulle jeg ind og tjekke mine aktier i, jeg bruger den der Saxo-appen. Og så fortæller de mig så, at de grønne aktier har det rigtig svært, så hvad med at investere nogle sorte aktier? Så det er jo også bare en måde at gå til klimakrisen på og sige, jamen ved du hvad, det går sgu dårligt med det grønne, vi investerer bare noget olie i stedet for. Så det er bare for at sige, altså simple løsninger er der nok af, ikke? Apple kom for relativt nylig med det her nye Apple Watch, det er ikke det, jeg har på, men hvor de siger, at det her det er simpelthen et CO2-neutralt Apple Watch. Og man skal ikke vide særlig meget om kan man sige, de komponenter, der er i sådan et ur, for at vide, at helt CO2-neutralt kan de nok ikke være. Og det er selvfølgelig med klimakompensation og alle de her ting, for ellers kan du ikke lave et CO2-neutralt produkt. Og det skal vi selvfølgelig, som jeg ser det, holde op med at bilde forbrugerne ind. Og så er der lige Kim Kardashian her. Jeg kunne ikke dybe mig, men hvis I har tid, så gå ind og se den her video, hvor hun snakker om, at hvad hedder det, verdenshavene de stiger, der er klimaforandringer, men hun synes, hun vil bruge sine ressourcer på at udvikle en BH, hvor der er sådan nogle konstante nipples på. I'm not kidding. Altså, det er simpelthen det, der er produktet her. Nu har I en god undskyldning for at gå hjem og researche lidt på det. Bare lige pas lidt på med jeres Google-søgninger der. Men det, er jo, altså det er bare for at sige, at det her det er virkeligheden derude. Det er det vanvid, vi er op imod. Ikke? Og så kan vi jo godt lave sindssygt gode rapporter osv., men vi skal virkelig også op i gear, og måske også skrue lidt op for retorikken, fordi vi er, altså, vi er virkelig op imod en hård kamp derude. Og rigtig meget populisme og mange af de her lidt nemme løsninger. Så i en lidt kan man sige, mere seriøs ende, jamen, så er det selvfølgelig det her cirkulære økonomi, som er ret vigtigt, og som jeg virkelig tror kan noget. Det kunne være selvfølgelig, det er helt oplagt inden for tøj og genbrugstøj, det er sådan set ret simpelt. Og så er der nogle andre steder, hvor det er meget mere komplekst, at vi skal have de her materialer ind og genanvende dem eller genbruge dem. Til min bord, der snakkede med en, der hedder Toms Høenhaven, han er direktør i PIV, som laver sådan, kan man sige, grønne investeringer. Og han havde bare den her pointe omkring, at når vi kigger ind i cirkulær økonomi og i hele taget tilgår klimakrisen, jamen så er det faktisk en mere kompleks verden. Vi skal i højere grad spejle naturen, som er ret kompleks. Så det vil sige, hvis man i en virksomhed måske producerer sådan et eller få produkter, jamen så for at kunne navigere i den cirkulære økonomi, så kan det være, at man faktisk skal have 10 eller 20 produkter, fordi der er mange flere komponenter i det. Så jeg tror, jeg selv har været lullet ind i sådan en idé om, at hvis vi skal være mere klimavenlige og teknologi, så bliver det mere og mere simpelt, lidt ligesom, sådan, ligesom i gamle dage, i 50'erne, bare med sådan sygt meget teknologi, ikke? Men i virkeligheden skal vi nok være indstillet på, at det bliver mere og mere kompliceret at drive forretning. Det bliver mere og mere kompliceret, hvis vi skal finde de rigtige løsninger. Og den kompleksitet, det er jo virkelig noget, som I kan håndtere. Den er så bare også lidt sværere at kommunikere for afsat derude. Men jeg kan godt lide ideen om, at vi skal prøve også at lede efter de lidt komplekse løsninger nogle gange. Yes, det var det, jeg lige havde forberedt. Tusind tak for ordet. Tak for det, Astrid. Hvem er det, der skal skrue op for retorikken primært, tænker du? Jamen det, altså det, der, det der er mange, der skal. Ikke dem, der greenwasher, men dem, der synes, altså dels dem, der synes, det selvfølgelig det går for langsomt, men også dem, der synes, at hele diskussionen omkring, det kunne være AI eller andre teknologier, at den kører sporet. Altså det bliver lidt den her, sådan, enten skal vi helt slukke for skærmen, eller også er det helt forfærdeligt, og robotterne kommer og overtager. Og når man så snakker med nogle AI-eksperter, så vil de jo typisk, hvis de ikke lige er sådan i sådan Elon Musk-lejen, jamen så vil de jo som regel have en lidt mere nuanceret take på det. Og det tænker jeg, det kan man jo godt gå ud og fortælle folk om i endnu højere grad, simpelthen få skabt det her link ud til slutbrugerne. Jeg ved, at en af pointerne i din bog er, at fordi man så bliver bange for greenwashing og bange for havne i sådan noget, som Danish Crown er i de her dage med retssager og alverdens ting, så laver man greenhushing i stedet for. Ja. Så prøver man at lade være, eller så fortæller man slet ikke om de gode ting, man gør, og så undgår, eller så bliver verden jo ikke inspireret af det. Nej. Så hvad er de gode eksempler, eller kan du komme med et par, hvor skal man kigge hen, når det gælder twin transition? Hvem er et godt eksempel på det, eller... Ja, det er faktisk et meget godt bud, hvem der er et godt eksempel. Ja. Det findes ikke endnu. Det er godt, hvad det er der helt sikkert nogen. Altså, vi har jo, og det er sådan set også en af de, kan man sige, ting, jeg når frem til. Altså,
Klimakrisen er en realitet, og vi skal gøre rigtig meget på klimatilpasning. Og når vi kigger på klimatilpasning, så har vi jo rigtig mange gode danske løsninger. Vi er rigtig gode til vind og vand og alle de her ting. Så der er selvfølgelig nogle ting der, vi kan eksportere i virkeligheden også. Men ikke så meget. Jeg tror ikke så meget på den der fortælling, at så løser vi klimakrisen, vi kan forhåbentlig sådan bremse udviklingen, og så skal vi altså overlave de her klimatilpasningsløsninger. Og det tror jeg på, at vi faktisk godt kan få som en styrkeposition i Danmark. Ja, men hvad er det, der spænder ben for den her mere, kalder du det, systemisk indsats? Altså for eksempel på sådan noget som smart cities, det gør man jo mange andre steder i verden, men vi har jo også nogle styrkepositioner i Danmark. Men spørgsmålet er, hvor langt fremme vi er i forhold til at koordinere trafikflow, så vi optimerer på CO2-udledning og alle de der ting. Der kan jeg da i hvert fald finde nogle steder i Asien, hvor man er længere fremme. Der har man til gengæld også rigtig mange overvågningskameraer, og det er jo prisen for de her meget smarte byer, ikke? Jo, det du har, altså kan man sige i Asien og Kina, som du jo ved meget mere om, jeg gør, men altså det, så har man jo noget overvågning og noget, kan man sige, noget GDPR, som de jo ikke lever op til helt på samme måde. Men du har også, kan man sige, en politisk vilje til at gennemtrumfe nogle ting. Københavns Kommune er sådan relativt langt fremme, hvor jeg også for mange år siden arbejdede inde i kommunen, er jo langt fremme på netop, altså ja, det er jo helt lavpraktisk faktisk at bygge cykelstier og så videre, men vil jo for eksempel ikke lave en betalingsring, som man havde i London og andre store byer. Så jeg vender i hvert fald ofte tilbage til, at skal vi lykkes med nogle af de her ting, jamen så er det nogle politiske løsninger, der skal til, og det er jo netop der, hvor det bliver en kollektiv løsning. Fordi for mange af virksomhederne, det er jo sådan set også noget af det, Danish Crown er ude at sige nu, jeg køber den ikke helt, men noget af det, de siger, som egentlig er rigtigt nok, det er, at virksomhederne skal jo have mulighed for at gå ud og fortælle om de grønne tiltag, de laver. Og lige nu bliver du ikke nødvendigvis belønnet, hverken hos kunderne eller andre steder, for ligesom at dem, der går allerlængst i det her. Det skal jo helst være sådan, at vi har noget lovgivning, der ligesom belønner dem, som rent faktisk tager de meget klimavenlige valg. Men hvad så sådan noget som Saxo Bank gør der ligefrem opfordrer til at købe sorte aktier? Altså, skulle man så til gengæld straffes for at komme med den slags anbefaling? Det er jo sådan lidt den omvendte, kan man sige, ikke? Nej, altså det må de jo godt. Og jeg vil sige, jeg købte ikke de sorte aktier, men jeg har jo sådan set stadig af dem, så det kunne jeg selvfølgelig godt overveje, om jeg skulle sige. Men de slipper afsted med det til synligheden, ikke? De slipper afsted med det, ikke? Jo, men og det er jo den virkelighed, vi lever i. Altså, og det er jo forskellen på, om man sådan tænker rent afkast, eller man prøver også at tænke noget bæredygtighed ind i den del af det. Og lige når du kigger på aktiemarkedet, så er der ikke mange af de, altså, så er der ikke de, mange af de virksomheder, man kan sige, de er sådan, det vil man sige, bæredygtige eller meget, meget grønne. Og kan du komme med et eksempel på, hvor man skal kigge hen i forhold til nogen, der gør det rigtig godt, og også er gode til at fortælle andre om det, så det rent faktisk inspirerer? Ja, men det, altså, jeg synes faktisk, det jeg synes ikke, vi er ikke gode nok i Danmark til at fortælle de her historier. Men et eksempel, som jeg lige kan hive frem, kom til at tænke på nu, altså, som er lidt et andet eksempel, det du nok spørger til, men sådan nogle som Andel, som rigtig gerne vil have sat nogle flere vindmøller op osv., de har lavet sådan en mere aktivistisk kampagne, hvor de giver folk, der er meget skeptiske over på vindmøller, mulighed for at bo i en uge eller 14 dage ved siden af en vindmølle. Ikke? Så det er det her med at sige, så lad os tage det skridtet videre, end bare fortælle om, det er en god idé med vindmøller, og sige, at vi skal faktisk hjælpe nogle af de her folk til at forstå. Og i høj grad arbejde med den offentlige mening omkring de her ting, for det kan vi jo se. Så lige nu, hvis man arbejder for eksempel med at håndtere vand og de her ting, jamen, så kunne der jo godt være en mulighed i, at man skubber på og bliver en slags, altså, som virksomhed en slags talerør for alle de stakkels boligejere, altså mig og mange, mange andre, som står i den her situation og som oplever det som om, at det her, det er noget, jeg skal stå med individuelt, hvor det burde være et kollektivt ansvar. Men det er noget af det, vi skal tale om også i paneldebatten om lidt, og du må jo blive heroppe. Jeg bliver stående. Lad os give Astrid en stor hånd. Tak.